Så er det tid til endnu en Overwatch. Det er spændende at se. Jeg synes sgu egentlig, det er meget sjovt det her med at sidde og se, om man kan spotte de her hackersvin og sådan noget. Det er sgu meget interessant egentlig. Så er vi på cobblestone. Og the suspect er enden top ranken her. Og der er folk, der har sagt, at Brian, du kan gå i third person ved at trykke dit og dat. Det kan jeg ikke. Ikke i Overwatch, åbenbart. Det var sådan set meget stabilt spillet der. Hvad er det, de siger, de der bots der? Eller de der stemmer der? Jeg bliver bare the real man! Jeg tror sgu, de ved, hvor du er, han marker. Oj. Okay, det der sådan en lille smule fishy ud. Fordi jeg synes ikke, man kunne høre ham der. Oh, ham hørte man. Jeg har fyret min ørebøffer ordentligt højt op. For at være sikker på at høre de ting, som de hører. Spørgsmålet, bliver de andre spottet der, og det er derfor han vælger at løbe? Er det fordi der bliver kaldt? Det er det vel. Han sigter meget lavt, synes jeg. Man kan vide, om ikke troppen er lige derude også. Er den egentlig ikke der? Det kan jeg ikke huske. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Hvor skal du gå? Oi. Det var... Nej, ved du hvad, det synes jeg sgu egentlig også så meget legit ud. Han outplayede dem bare egentlig, og så var de var skadet i forvejen, den ene af dem der. Nu har han sin AWP, så går han ud og spotter en. Det giver også meget god mening. Det var min Steam i øvrigt. Bare lige så jeg ikke behøver at tjekke jeres. Kan jeg egentlig? Jeg ved ikke, hvorfor jeg har fået lyd på min Steam lige pludselig. Det plejer jeg ikke at have. Så de nu der... Så det kan helt... Altså, hvorfor holder de bare på mig? Oj. Flashbang.
Jeg synes sgu ikke, det ligner, at han sådan har, har noget wallhack kørende i hvert fald. Jeg ved ikke, de reportede ham for, at han kom ind bag på dem der, på B. Og se, om han laver vilde plays nu. Oj, han så ham. Oj. Ja, der fuckede du lige din ven der. Det er sgu lækkert nok spillet, det der. Igen, det ser ud som om, at han får callet i voice-chatten, og de siger, at det foregår på B, og så roterer han. Så det virker sgu egentlig meget legit. Oj. Men han er ret god med sin AWP der, altså. Der kan jeg i hvert fald høre, at de går midt. Jeg tror egentlig bare, han er en OK spiller. Altså, det er sådan, jeg ser det. Jeg ved også tit, når jeg spiller med, yes. med Freak og Recon dem, så bliver de beskyldt for at hacke, når de ikke hacker. Altså, selvom de ikke hacker, hedder det. Og det er ofte, fordi de bare har nogle bedre reflekser. Så jeg forstod, så er det altid en god idé at tjekke hønsehuset der. Jeg synes ikke, der er noget galt der overhovedet. Sådan overhovedet ikke. Jeg kan ikke se nogen som helst problemer i den her. Hvis I er uenige med mig, så må I meget gerne give en forklaring på, hvorfor I er uenige med mig. Men jeg synes ikke, at der er beviser nok for noget som helst her. Så det er skam, at den ene gang, hvor vi så rent faktisk finder en hacker, den allerførste gang, vi får en Overwatch case, at vi så ikke kan få lov til at fucking give en verdict i den. Det er same unlucky. Men ja, giv et heads up på, hvad I synes om det, og hvordan og hvorledes det hele hænger sammen, og så, ja, så ses vi i næste video. Ha' det godt, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.